I den her tutorial vil jeg vise, hvordan man kan lave arkitektoniske opstelter, elevations fra en SketchUp-tegning her, tegnet et lille hus i SketchUp, og jeg vil nu prøve at tage og vise, hvordan man kan prøve at lave en opstelt af bagsiden af huset her. Jeg starter med at gå i kamera og i det view, der hedder back. Og så vælger jeg en anden stil end den her default stil. Jeg vælger simpelthen at sige, at det skal være sådan noget fotomodeling. Tager den midterste her, men tager lige og skifter farven om til en sort stregfarve. Og så skal det ikke være i perspektiv, og jeg skal ikke se mine akser. Sådan der, jeg er klar til at gemme det her billede som et, eksposere det som et TIFF-format her, og jeg lægger det ud på mit skrivebord. Så skal jeg ikke bruge SketchUp længere, og jeg går i Photoshop, og igen ud på skrivebordet, prøver at finde mit TIFF-billede. Sådan der. Jeg er klar til at lave min opstald. Jeg har snydt lidt ved at hente et materiale ind her, som er beton, eller skal forestille det, og de planker, jeg vil have på huset her. Jeg starter lige med plankerne, fordi de skal roteres. Så jeg går simpelthen ind, og så siger jeg, at den skal... Sådan der, nu har jeg så billederne her. Det her det er jo nok lidt dumt at gøre det på den måde, så jeg tager lige og roterer det. Skal jeg bare lige se, hvad jeg vil have op og ned. Jeg tror, jeg roterer det sådan der. Det gør jeg så ikke, så jeg roterer det på den måde. De her planker er for store til huset, kan man godt se. Det er 50%, det her det er 66%. Jeg prøver lige at få større op i 100%, og den her også i 100%, og så laver jeg simpelthen mit billede meget mindre. Så kigger jeg, passer de planker dertil. Ja, de passer meget godt. Når jeg har sådan nogle planker her, så kan jeg gå ind og kopiere, og dem smider jeg lige direkte herover, så lader jeg dem bare blive der. Jeg starter med at vælge væggen på mit hus, sådan der, og laver et nyt lag, som jeg farvelægger med en eller anden farve. Grå, det er sådan set ligegyldigt. Og så tager jeg heroppe i det lag, hvor jeg havde det bliver mit træmønster. Det er et mønster for 3D, så det gentager sig. Derfor kan jeg simpelthen gå ind i Photoshop og lave det om til et mønster. Sådan der. Skal jeg ikke bruge den længere. Nu kan jeg så gå ind og tage et nyt lag heroppe og fylde med mit mønster. Jeg siger simpelthen fyld med mit mønster, der hedder væg. Det ser sådan her ud, og hvis jeg så holder alt-tast ned og klikker imellem de to lag i Photoshop, så får jeg mønstret ind her, og jeg kan tage mit move tool og bestemme præcis, hvor jeg gerne vil have det starter. Og jeg kan sådan set også skalere det op og ned, hvis jeg vil det. Så siger vi, at det starter sådan her. Så har jeg allerede baggrunden til mit træhus her. Så tror jeg, tager vinduerne, og jeg går igen ind, og så tager jeg min tryllestav og vælger vinduerne ud. Og jeg skal have hele det her vindue med, så der tager jeg og lige ved hjælp af min shift-tast og selection, og så vælger jeg lige hele med. Sådan der. Jeg laver et nyt lag til vinduerne, finder en eller anden farve, jeg synes måske de skal have. Så fylder jeg med den.
Sådan der, så har jeg hus og vinduer. Nu går jeg så ind og vælger rammerne, de skal være sorte eller mørkegrå til vinduerne. Og igen laver jeg et nyt lag her, og der må jeg være smart så begynde med at skrive hvad de hedder, de forskellige, så man kan forskel på dem. Sådan der. Jeg skulle ned i vinduesrammer, og jeg finder en farve til dem, og den skulle være sådan mørk. Jeg kan lige prøve at se, hvordan ser det ud. Det ser sådan set fint nok ud, hvis altså man havde taget alle vinduerne med. Så tager jeg den her nede, det var det, beton, jeg skulle have. Så jeg tager alligevel et rigtigt lag. Og der skal så puttes beton ind. Og betonen har jeg her. Og jeg går lige tilbage i billedet. Og så vælger jeg lige den, som hedder Paste Special og Paste Into. Så paster den ind i det her. Det ser fint nok ud. Størrelsen er fin. Det er sådan, jeg vil have det se ud. Det her ude, det er terrassen. Og den skal være brun. Jeg laver lige en ny. Kalder jeg terrasse. Trisse. Og fylder den med en farve. Jeg skal lige vælge den ud. Sådan der. Og så tager jeg lige og vælger, at det skal bare være en ensfarvet mørk brun der. Og den blev for mørk. Så den laver jeg lige lidt lysere. Sådan, det er fint. Så kan man se, at det er en træside. Mit lag 0 hernede, der er billedet af selve huset. Dobbeltklikker jeg lige på. Ja. Det var lag 0, det dobbeltklikker jeg ikke på så. Vi går videre. Jeg skal have lavet baggrunden. Og til det havde jeg snydt lidt. Inde i Google har jeg fundet et billede. Og det kan jeg kopiere. Og så paster jeg der. Og det kan jeg så stretche. Så jeg synes, det passer til mit billede. Vælger sådan der. Og jeg har også fundet nogle træer, som der går nok copyright på, men da det her ikke skal være kommercielt, så har jeg ikke noget imod at bruge dem. De skal have en eller anden størrelse. Jeg tror lige, vi laver dem en lille smule mindre. Og jeg har fundet nogle forskellige træer, så jeg kan lige tage dem alle sammen. Og der var lige et par stykker mere. Det skal lige lykkes med at kopiere dem. Jeg skal lige huske at trykke Enter, når jeg har fundet størrelsen.
og det sidste streg herinde. Alle de her billeder er jo med hvid baggrund, så hvis jeg dobbeltklikker på det lille ikon her, så kan jeg vælge at tage alt hvid ud af billedet. Hvis man tager for meget, så forsvinder træet, så det er sådan en balancegang med, hvor meget hvid man vil have med. Jeg kører den der ned til 170, og så prøver vi at resten nogenlunde det samme. Det der lidt af fidusen i det her, nu slår jeg lige lagen sammen ved Ctrl E. Det er, at baggrunden ikke skal være ret tydelig. Det er jo selve huset, vi skal lægge mærke til, så jeg vælger faktisk at lave en ret utydelig baggrund. Og jeg vil faktisk heller ikke have baggrund neden for huset. Så det er kun det øverste, vi skal fokusere på her. Og så er jeg næsten færdig. Jeg mangler bare lige at lave en lille zinkkant op for oven, for det er der ikke på tegningen, det skal der være på huset her. Og den det kan få lov at blive den øverste. Og der tager jeg lige stroker med et par pixels min kanten heroppe. Skal jeg lige sige okay. Og så tager jeg og fylder med en sådan lidt mørkegrå farve. Og så har jeg lavet en opstalt af bagsiden af huset. Sådan en hurtig visualisering på, hvordan huset kunne se ud med materialer i forhold til den SketchUp-tegning, jeg havde.